Ir-reazzjoni ta' Mosta waslet fit 38 minuta meta mill-frikik preċiż ta' Murga l-ballun stampa mal-wifqa. Ice cream Mosta Gwabadija kien fil-post preċiż sabiex bla problema tefa' fix-xibka għal wieħed b'wieħed. Mal-ftuħ tat-tieni taqsima fis-47 minuta Mosta marru fil-vantaġġ kien il-pasta mikallef lejn Kan Rodriguez li bxu tsabiħ qelb lill-gowler Paulist għal 2-1. It-tielet gol ta' Mosta wasal fil-71 minuta meta d-difensur ta' Hibernian Soares dar waqqa lil Murga fil-kaxxa referi saffara l-penalti u mill-11 metru ien żammit ma' żbaljax għamilhom 3-1. Imbagħad qegħdin Murga fil-81 minuta rnexxielu jiskurja r-raba' għat-tim Mosta bxut mill-isbaħ gowl li swieħ ukoll il-karta l-ħamra il-għalxiex qegħdin Murga reżal flok spiċċaq għal għat-tieni karta safra u mar jinħasel qabel sħabu. Riżultat. Så hører vi altså, at vi sidder meget tæt på Ove Christensen, og kan næsten høre alt, hvad han siger. Der er måske en mulighed til netop på det her. En kasse, sikke, et mål, vi altså får herfra ind i Murga. Og så står der 1-0 til Vendsyssel. Og det kom nærmest ud af det blå. Vi ser Ove Christensen, jeg var begyndt at snakke om, han sad og råbte herude på sidelinjen. Han har helt sikkert råbt det rigtige. Det må han have gjort, for sekundet efter, så er det altså stavlen her, for vi lov til at se den i langsom gengivelse. Se, hvor langt han driver bolden selv hele vejen op. Det er det. Det er så en fantastisk afslutning. Det er altså et drømmehug af den 20-årige Edin Murga. Jeg tror, den kommer helt bag på Niklas Høje.